Hej, Mrs. Pinky. Hallo. Ja, sådan en lækker sag. Altså, jeg er jo helt vild med den, faktisk. Er det en bolev? Er det en cardigan? Er det et slag? Vi ved det ikke helt. Vi kan ikke helt finde ud af det. Vi elsker den. Den har arme som en cardigan. Ja. Den har facon som en bolev. Og bag i, prøv lige at vende om. Og så er den løs, ligesom et slag. Og så er den løs i ryggen som et slag. I virkeligheden er den perfekt både til vores vintage kjoler, men også til vores gallerkjoler. Ja. Så den kan bruges til det hele. Den kan bruges til det hele, og jeg er lidt vild med den. Prøv lige at se, jeg tager den lige op. Det er jo syfon, så det giver det der lille over armene, uden at det er, du ved, uden at man kommer til at dø i hede. Ja. Så den er altså bare sødt. Det her, og det kan jeg jo godt lide. Ja, det er altså bare sødt. Det kan jeg godt lide. We need to get it home in all colors, I'm just saying. In all colors. Og den får sig ensfarvet også. Ja, men og de er på vej hjem. Jeg er i gang med at få dem lavet. Ja. Så, jeg vil bare lige prøve at vente om en gang. Og som jeg siger, helt perfekt også til gallerkjolerne. Til dem, der ikke har ærmer, ikke også? Jeg synes det. Ja. Altså, så skulle det nok være dem i ensfarvet, ikke også? Men jeg synes faktisk, den er bare så feminin. Ja, og elegant. Og elegant. Det, ja. Ja, hvor kan man prøve den? Det kan man herinde i Roskilde. Ja. I vores galaafdeling og i vores almindelige butik. Ja. Ja, det. I hos Lille Malene. Ja, det lyder godt. Vi ses. Hej. Hej.